Hej Anders, jeg tænkte, at det lige ville give mest mening at besvare den her delopgave med en video. Ja. Og jeg har jo så nået frem til, at det er mistænkt nummer 2, som bør blive indkaldt, og det har jeg efter at kigge på den her elektroforese. Og det jeg har gjort, det er, at jeg startede med at kigge på offeret og sige, okay, ud fra STR1, så kan vi se, at der er DNA-molekyle, som er M150, og lige i første omgang STR2, så er der ud fra 150 og 140, og STR3, så er der ud fra 140 og 125. Og så er jeg gået hen på drabsvåbnet og drikkeglasset, og så har jeg fundet, okay, hvor er der ligheder mellem offerets fra drabsvåbnet og drikkeglasset, fordi jeg tænker, at offeret også godt kunne have DNA på drabsvåbnet og drikkeglasset, lige så vel som den mistænkte. Så det handlede ligesom at afkode fra drabsvåbnet og drikkeglasset, hvad der tilhørte offeret, og hvad der tilhørte en af de mistænkte. Ja, og så startede jeg med at kigge her ud fra 150 og sige, okay, det er der ikke noget af på drabsvåbnet, men det er der på drikkeglasset, så jeg tænker, okay, det tilhører offeret, og eftersom der ikke er nogen mistænkte, som har nogle DNA-molekyler, der vandrede hertil, eller har baseparlængden 150. Og så kiggede jeg videre herud fra 140, og så, at det kunne jeg også se her på drikkeglasset fra offeret, så jeg tænkte, det DNA må også tilhøre offeret. Og det kunne jeg se, der heller ikke var nogen af de mistænkte, der havde. Og så kiggede jeg herud fra 125, og det fandt jeg også på drikkeglasset. Ja, så jeg tænkte, det må også tilhøre offeret. Og så begynder jeg jo ligesom at kigge på de DNA-molekyler, der ikke tilhører offeret. Og det må jo så være den her oppe ved 160, og den kan jeg se mistænkt nummer 2 har, og den er også på drabsvåbnet. Og så kigger jeg her ud fra 145, og den kan jeg se, der har begge de mistænkte. Så der kunne det både være 1 og 2, men mest tilbøjeligt 2, eftersom vi også har det molekyle heroppe. Og så kiggede jeg her på den her ved 135, og den har begge de mistænkte også. Ja, og så ved 130, så kan man se, at den har mistænkt nummer 2. Ja, det her lidt større molekyle. Ja, og så har ved 125 lidt længere nede, kan vi se, at den har mistænkt nummer 2. Så alt i alt kan man ligesom drage den konklusion, at der er flest ligheder mellem mistænkt nummer 2 og det DNA, der er blevet fundet på drabsvåbnet og drikkeglasset, hvis det er, at man ligesom differentierer mellem, hvilket DNA, der kommer fra offeret på drabsvåbnet og drikkeglasset, og hvilket der kunne komme fra de mistænkte.